Hej guys, eller hvad man nu siger. Nu vil jeg lave en sådan snatch-skål sammen med min søster. Ja, så let's go. Første ting, det er bare sådan nogle, der hedder crunch tingling, ja, et eller andet. Så den prøver jeg. Fuck. Og så noget. Så putter vi dem her i. Ja, dem her, yes. Godt, så den bliver åbnet, så nu vil jeg bare lige sådan klippe i sådan nogle små stykker. Okay, jeg putter bare lige en lille chips i den her, fordi så den er meget lang. Yes, så er der chips i. Skal jeg fylde et til op? Ja, gør det. Yes, ej, vent lige, jeg får flere den her. Okay, ja, hej. Godt, Filuka, hun sådan, er lige dødagtig, men nu har vi sådan fyldt de her to op med chips. Så nu mangler bare den her med sådan, hvor vi lige skal klippe dem der. Så prøver vi den her børnesats. Ja. Hej, søster. Ja, hun står lige der. Ja. Sådan der. Nu skal jeg bare lige klippe nogen. For den er lort klippet. Det synes svært klippe. Nå, yes, vi vender lidt tilbage om lidt. Godt, så fik vi sådan der. Så fik vi lige lavet strong-agtig slay. Men vi har først, nogle af de der tingling. Så har vi nogle, M&M crunch-agtige, så har vi bare nogle barbecue chips. I love barbecue chips. Ja, hvad man nu siger. Bye! Godt, nu skal vi sådan have de her. Hvor det er. Jeg ved ikke, om I kan overhovedet kan høre det. Ja. Godt, nu skal vi sådan have den her iste ned i koppen. Godt. Oh fuck. Sådan der, det er lige meget godt. Jeg går dårligt til det her. Og sådan kommer meget lidt i. Så nu tager my sister over. Okay, yes. Vi har sådan spildt lidt af sådan noget. Fuck, det er fint. Eller jeg har spildt lidt. Det kom slet ikke lige ud over det hele på min sønner. Min søster tager lige over, fordi jeg spretter lige ud over det hele. Min søster. Ej, for helvede. Okay, det blev så bare det her. Så det er det. Det er altså mig og min søster. Bye!